Come on. Come. Come on, come here. Come. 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 Yes, yes. Godt, vi dækker op. Come. Dig, Matti. Yes, come on. Det er dig. Tag skud. Udmærket. Udmærket, come. Mærke, vi dækker op. Du mærkede godt, at Frederik kom. Hjælp. Kom. Kom, Markus. Kom op. Kom op. Kom op. Kom op. Kom op. Ud i siderne. Kom. Emil er der. Kom. Emil er der. Hjælp, Emil. Kom. Matti, kom. Hjælp. Udmærket, kom Oscar. Sådan der, udmærket. Ja, udmærket. Udmærket. Ej. Kom igen, kom igen. Du må godt lage det, Oscar, udmærket. Kom op, kom. August. Op på. Godt, det går op. Brug, hold din mærke. Udmærket. Udmærket, kom væk med den. Kom væk med den. Udmærket, godt. Udmærket, kom, vi dækker op. Opdækning. Andreas, kom. Andreas, hvem har du? Kom. Godt, udmærket. Der er jeg. Hjælp Emil, kom! Hjælp Emil! Kom! Godt, den der. Godt, Alfred! Kom, spil bolden, kom! Okay, rolig, rolig. Okay, pas fremad, kom! Fremad! Andreas, kom! Op! Lidt fremad, kom! Emil bagved, Emil bagved! Hold den på jorden, kom! Videre, bror. Videre, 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 videre. Ja. Ja, udmærket, udmærket. Ja, Oscar. Udmærket. Kom bare. Dig, Alfred. Godt. Igen, igen. Kom bagved, Emil. Bagved, kom bagved. Vi skal ned til at styre på den bagerste mand. Yes. Udmærket. Kom, vi dækker op. Kom, dækker op. Dækker op. Der er der bag, og så skal du styre dem. Flot brugt, sådan der. Godt brugt, sådan der. Ja, sådan er flot. Mærke, mærke. Jeg sidder, jeg kommer. Mærke, kom. August, opad, kom, find en, kom. Mærke, kom. Op og dækker op, kom. Mærke, kom. Ja, den hopper. Ja, ja, mærke. Spil bolden. Ja, det er udmærket. Hætter på jeres mand. Kom igen, August. Kom igen, August. Kom bare brug. Ja, man kan godt bruge det. Igen, igen, igen. Ja, kom op, bror. Bare den der. Yes, der er flot, bror. Det var også. Også. Op i linjen der. Pas op, kom. Godt, sådan der. Yes. Stop. Og ud af, kom ud af. Videre ud af. Kom nu, Mads, kom nu. Spil. August, ud af, kom ud af, ud af. Godt, Andreas, kom ud af. August, helt ud af, kom helt ud af. Ud af, herud, kom. Okay. Okay.
Hej, Mati. Kom. Mærket. Godt, kom. Godt, August. Godt, passe. Sådan der. Godt, kom bare. Igen, brug det. Igen, igen, igen. Og igen, Andreas. Sådan der. Flot, Alfred. Videre op, hjælp igen. August er der igen, kom. Lige op, kom. Ja, den er udmærket. Ja, okay. Godt. Hjælp Oscar, kom. Hjælp Oscar. Brot, kom. Hop, brot. Tag bolden, kom. Tag bolden. Tag bolden. Tag bolden. Tag bolden. Videre. Ja, okay. Rolig. Sådan her. August, helt med. Kom, helt med. Helt med. Emil, kom ind i det, kom nu. Kom. Så Andreas, kom. Så er det godt, Andreas. Ja, godt. Så, kom bare ud. Det er brug. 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 Så bolden kommer så imod. Okay. Ind imod, ind imod. Kom. Der er ikke fri over på venstre også. Kom helt ud. Alfred, kom, du står ind i midten. Godt, Emil. Så er det godt spillet. Spil. Ej, dyb. Ej. Emil, tak. Emil, tak. Med opad. Jeg skal komme med opad. Helt kom med, Emil. Lad os så spille her. Spil kort, kom nu. Spil til os. Ind inden. Godt. Godt brug. Kom. Godt, yes, ja, okay, udmærket. Uff. Kom ind i den! Ja, godt! Ja, godt, godt, August, kom presset, kom. Kom presset, yes, sådan der. Godt, August, ja, kom bare videre. Ej, udmærket. Godt presset. Ja, det er det. Kom bare op i Emil, kom. Ja, sådan der, kom videre. Ja, sådan der, godt Emil. Udmærket. Der kom Emil, der kom. Bagved. Bagved, kom nu. Okay, igen, igen, igen. Hey. Igen. Andreas.
Kom bare. Yes. Ind og pres. Yes. Ja! Kom igen. Kom igen, August. Kom igen. Kom presset. Videre, videre, videre. Mati, han er god. Flot spil. Ja, ja. Hold der. Oscar. Flot. Godt, kom op i presse. Kom. Forsvar opad. Kom. Ro. Opad. Alfred, kom. Ind i midten. Kom. Emil, ned til ham igen. Emil, kom. Ned. Ned. Emil, ned. Ned. Syveren, kom. Bag ved ham, bag ved syveren. Kom, bag ved syveren altid. Kom. Brug det fremad. Kom, du går. Kom. Kom. Yes, ja, kom. Ja, bag ved, brug bag ved. Kom, kom nu. Bravo, hold ham, kom. Ind i. Ui, ui, ui. Forsvar! Forsvar! Kom nu! Andreas! Op! Kom! Ah, brug! Kom nu! I vil godt have løb! Kom nu! Op! Det er det, der sker. Det er det, der sker. Så løber brugeren. Han tror, han skal have 2-3 mand. Og jeg har 2-3 mand. Kom, der er bagerst. Det er sikkert for en løsning. Og hvis udenom løber for brugeren, så er det ham, der løber tegnerne. Ja, kom igen. Kom igen, vi dækker op. Op dækning. Kom. Kommer aldrig helt sikkert, hvis I skal dække. Godt, Emil. Sådan der. Yes. Ja. Har I set, hvor mange gange jeg vidste det på? Man kan sagtens lære noget ved at stå herude. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Men i hvert fald det der med bolden ud på og frem, det synes jeg. Flot, og tag skud, kom, skud. Ja, flot, ja! Kom op, vi presser, kom, pres. Pres op ad brug, kom. Alfred videre op ad, ind i midten, kom. Alfred ind i midten, kom. Kom. Ind i midten, Alfred, kom ind i midten, kom. Kom, kom, kom. Lidt hurtigt, kom nu. Dumslag. Godt, sådan der. Godt, Andreas. Godt. Ja, ja, men du slog ham altså. Ja, kom her. Kom bare. Kom, kom her. Kom nu væk, Alfred. Spil bolden, kom. Spil bolden. Ja, okay. Kom bare, Agus. Kom bare, kom bare. Matti, kom. Op. Emil op, ja, kom. Emil op, kom. Kom med hjem, drenge. Godt, kom igen, Agus. Alfred, kom nu, du så stille. Kom. Godt, sådan der. Godt på. Kom her. Ja, okay. Kom igen. Alfred, find en mand. Hvorfor er det, vi... Godt brugt. August, er der kom? August, ja, videre, videre, videre. Ja, kom her, videre, videre. Godt brugt. Kom her. Ja, okay, kom igen. Kom igen. Yes, udmærket. Kom igen, brug det her. Ja, godt. Sådan der. Ja, August. Ja, sådan der. Godt passe. Godt også. Kom her. Pas. August. Nej, det er det. Ja, kom. Kom. Med en over. Kom. Alfred. Ja, okay. Godt. Så er det i position. Kom, Oscar. Tag skud. Ja, hvor mærke. Ja, præcis. Ja, sådan der. Kom bare, kom bare. Tak. Så går I alle sammen og kigger. Det er præcis, skal vi skud. Øj, kom igen, kom igen. Der er bro. Nej, væk. Ja, bagud, bagud. Ja, okay. Kom her. Flot, bro. Flot.
Sådan der, yes. Kom igen. Så er det der flossbillede. Ah, okay. Kom igen. Udmærk. Det var også det kolde lidt venstre. Okay. Udmærket. Godt spillet. Det er dig, bro. Det er din. Det er din. Kom. Kom. Ud i den. Ud i den. Kom. Jeg skal ikke stoppe op. Ja, videre, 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 videre. Langs jorden. Kom langs jorden. Ja, okay. I dybden. Oscar i dybden. Godt August. Udmærket. Kom. Der er Magic. Kom. Ind i den. Ind i den, Magic. Kom. Åh, oh, ah. Ja, umma. Matti, ind og skub lidt, kom. Ind og skub der, kom. Han løber lige forbi dig. Ja, umma. Emil, tættere på. Kom, dæk op, kom. Emil, dæk op. Ja, 2 minutter, så får du en præske. Hvem er bak her? Næste gang, yes. Godt, August. Kom op. Yes. Pas. Pas. Ja, ja, okay. Kom ind og få en mand. Andreas, kom nu. Ind i. Kom ind i. Kom ind i. Kom ind i. August, kom bare lige op ind. Bare hold op ind. Ja, okay. Ja, kom igen. Dæk op, kom. Dæk op. Kom. Bare stå der, bare stå der. Ind til elveren, kom. Andreas, ind til elveren. Med der, kom. Godt, og god mærke, Oscar. Og hånd på, kom. Godt, godt, du der. Andreas, kom. Lidt ild i kampen, Andreas, kom nu. Kom. Hånd på, kom nu. Andreas, er du okay? Kom og hjælp, kom! Kom igen, dæk op, kom! Dæk op, dæk op, dæk op! Ja, mærke. Kom bare ind i den, kom ind i den. Kom lige på. Videre, videre, videre. Kom bare i på. Nej, kom. Nej, kom. Emil, se ham nummer 10. Hold ham, kom. Kom og videre, videre, videre. August, kom. Hjælp lidt. August, kom. Ned og pres. Kom nu. Helt alene, helt alene, kom. Matti, er der, kom. Ja, okay.
Kom, Matti er der. Kom. Også, kom igen. Kom. Kom, forsvar. Kom nu. Lidt fremad. Kom nu. Du står og sover. Mærket. Flot Emil. Godt. Hjælp Oscar. Kom, hjælp Oscar. Matti, kom nu. Matti, kom. Matti, kom nu. Fredsborg, find i mand. Kom. Hold fast. Kom. Kom nu. Hjælp Oscar, kom. Hjælp Oscar. Kom, jeg kan komme ind og pr- Nej, da, sådan der. Yes. Godt. Igen. Igen. Kom bare. Kom bare. Kom bare. Igen. Kom. Igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Og videre, Ibu, videre, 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 løb, kom, løb. Sådan der, sådan. Sådan der, godt afgust, yes, sådan der, godt. Kom, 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 ud til ham, ud til ham. Godt, godt, sådan der, kom han. Kom op, Fredensborg, kom op, kom. Godt, vi presser op af forsvar. Kom, forsvar, kom. Magnus, kom. Ikke snakke. Spille bolden. Hvor er Magic, kom. Hvor er Godt. Godt spille bolden. Kom. Ja, flot spillet. Og videre ud af. Kom. Ja, du mærker. Kom, spil bolden. Kom. Du mærker, kom bare. Du mærker, Andreas. Kom, op igen. Godt, Tobias. Godt set. Kom op, vi dækker op. Kom. Magnus, kom, pres op af. Mega langt. Helt ud i hjørnet. Og næsten.
Det var sådan, hvor han... Det var sådan, hvor August... Han... Målmand tog hænderne. Målmand tog hænderne. Godt, sådan der. Godt, Andreas. Godt. Væk med den. Ja, okay. Magnus! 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 Ud til indkast. Kom nu. Ikke hjørne. Kom. Ud i den, kom ud i den, ud i den, ud i den, kom Mati, kom, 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 kom. Sådan der, igen, igen, igen. Ja, okay, kom igen, kom igen. Hvad styrer han, er det i orden med dig? Ja, ja, det er fint. Nå, det var dig, jeg tænkte. Vi går forbi, kom. Yes, nej. Ej, skidt, Robin. Jo. Jeg forhandler ved at fange. Godt, Oscar. Ja, okay, kom igen, kom bare. Jeg tror bare, han vil af med den. Kom bare, Magnus, tæt på. Emil kunne ikke nå ind og have den. Nå, han lige så. Og vi presser, kom, presse! Op i den! Kom, Magnus! Magnus, kom! Ah, kom nu, kom nu! Ind, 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 ind! Kom ind i den! Ind i den! Væk med den, Magnus! Ud af, ud af, ud af, ud af! Sådan der, godt! Udmærket! Kom op, Mati, kom, kom, kom! Ja, udmærket! Læg op! What? Det er hovedet, der! Jamen, det er det. Kom nu. Hoffmann, nu vil jeg have lang udspark. Kom så. Eller ude i siden. Hoffmann. Bare løb, løb, løb. Ude i siden. Godt. Kom ind over, ind over. Ja! Vi fik målet. Jo. Kom bare, kom ind i den, kom ind i den. Sådan er det, godt. Kom ud af, Mati er der, kom, Mati er der. Magnus, ah, okay. Emil, opad! Du er midtermand nu. Sådan der, godt Hoffmann, godt sparket. Kom så. Sådan der, godt. Og spil bolden, ja. Spil bolden. Med for mig. Og ud af, kom ud af. Kom videre. Så, dreng. Nå, der var hånd på igen. Men godt, Tobias. Ud af, kom. Ja, flot. Kom. Og Emil, han kigger op. Han har set, at der er en søgner. Ja, okay. Så. Kom, vi presser op af, Frederik. Kom. Kom, kom, kom. Nu. Kom, det er dig, Magnus. Kom. Og lige op af, op af linje. Kom op af linje. Sådan. Det er dig, Magnus. Det er dig, Magnus. Det er dig, Magnus. Det er dig, Magnus. Kom op. Ja, det er Magnus. Anni! Godt. Okay, kom godt hop! Godt hop! Flot! Flot hop! Godt spillet! Ja, okay! Godt sådan der! Godt, Mati! Godt, Mati! Kom bare, August, kom ind foran! August, ind foran bolden. Ind foran bolden, der. Yes. Kom. Du skal ikke være bange. Kom nu. Du skal stå i vejen, jo. Hvis nu I alle sammen gik et halv meter tilbage, så kunne I filme hele kampen. Ja, lige meget med at filme. Hvis hun ikke stod inde på banen. Kom. Så. Stræng. Jeg må godt. Godt. Ja. Ja, kom nu videre. Kom. Kom igen. Kom. Vi skal være at lave det. Det er nu, vi bare lige skal score sådan 10 mål, uden vi scorer nogen. Vi spiller bolden. Spil bolden. Kom. Mads, kom kald på den. Skyder ned fra, altså målmanden bare skyder der ned fra. Ja, okay, Mads. Okay. Så lidt fremad, kom. Forsvar lidt fremad. Kom. Se, nu kan han lige skyde mig, og så rammer han lige mål, og så scorer han. Kom nu, de der opdækninger. Godt, sådan er det. Mati, ikke giv op! Godt, Mati, sådan er det fint. Ja, Mati, god Mati. Vi kan ikke blive dømt for snud, fordi vi er jo ikke inde på banen. Så. Eller kan vi egentlig det? Kom, Mati, kan vi blive dømt for noget, hvis vi står på banen? Du kan nok godt til en professionel fodboldkamp.
publikum. Mærke, godt, vi er der, ja. Målspark, kom. Jeg gør dig blind. Så kan du nok godt lide. Den hopper, Mati. Ikke vent på den. Oscar. Okay, det var godt, at jeg ville straffe en. Så passer det, Arthur. Så skal du købe sådan en. Ja, mærke, en vildt billig grøn. Kom. Lidt, ikke? Jeg vil gerne. Shhh. Mærke, mærke. Kom ned på jorden, kom her. August, du skal ikke så stille. Jeg laver. Han er sådan en af de mænd. Jeg er mindre. Ja, okay. Kom igen, mand. Kom igen. Kommer Tobias, kom her. Ud af midten. Ja, okay. Han dribler, kom, han dribler. Ja, man. Kom her. Det er helt fri, August. 5 meter. Godt se, godt se. Kom her, August, kom. Ej, igen, igen. Kom igen. Kom, Mimi, kom nu. Kom så. Godt, Oscar, kom kæmpehed. Kom, Mati, ud af, kom, han kan ikke spille dig. Mati, kom nu. Mati, kom nu. Han kan ikke spille dig der. Kom igen. Godt, Emil. Og spil bolden, kom, spil bolden. Det er mærket. Den går ud, den går ud. Kom. Yep. Vi er lige om lidt. 2 minutter. Hvornår er fodboldkampen? Ja, hvor lang tid er fodboldkampen? Ind og pres, kom ind og pres den. Godt taget, Hoff. Godt taget. Mads, I kan få den, hvis du er klar. Ja, jeg vil ikke få sådan 10 minutter, der kan kom. Mærke, kom. Han på den i to. Emil, du skal med frem. Ja, okay, kom igen. Kom igen. Kom her. Yes, vi har, vi klar. Yes. Kom bare, videre. Er det kom, vi er for? Jo. Prøv lige at kunne nå det, inden bolden er tilbage. Ej, kom. Alfred, dæk op, kom nu. Dæk op. Kom, August. Mati, kom. Vend rundt og tag imod. Okay. Kom igen, kom igen. Kom. Til dig, Magnus. Ja, ud af. Godt. Sådan, kom bare, Mati. Kom så. Godt, og så skud ved venstre. Skud ved venstre. Venstre. Kom, Magnus, væk med den, væk med den. Sådan der. Kom. Magic, kom. Yes. Kom, Magnus. Tag den, Magic. Ja, rolig. Kom, rolig, rolig. Bare dæk op, kom. Alfred, kom. Tobias. Nej, Oscar. Ja, flot spillet. Spil, spil bold. Igen, igen. Godt, Magnus. Godt, Magnus. Kom over dig igen, Magnus. Godt, Tobias. Udmærket. Godt. Yes. Magnus, bare hold 11'eren. Kom. Bare hold ham, selvom han driver. Thank you.
Kom, i den, kom. Ind i den. Sådan der. Godt, Mads. Dommer, dommer. Vi bytter. Bro. Eller Tobias, kom. Bro det ind, kom. Han er central. Andreas, du højre bakke. Andreas ind på som central. Sig til Andreas. Andreas! Du er central, kom. Du har kigget ellers pis godt. Pis godt. Hvad så? Hvad skete der med ham der? Jeg gjorde det ikke. Nå, okay. Tak. Ja, hallo! Jeg troede lige, at han slår dig, så jeg troede i hvert fald. Gør Magnus, sådan der. Kom bare, kom nu! Kom bare, Agus. Videre. Kom presset. Magnus, kom. Andreas, kom. Bagved her. De kommer bare straks. Ja, okay. Der er ikke meget hjælp. Andreas, kom nu, du bager. Slæt i bolden! Kom så, Hoff! Sådan, kom, Hoff. Sådan der, yes, kom. Magnus har 7'eren, kom. Ja, opmærket godt, Andreas. Sådan. Kom bare, Mads, afsted. Mads, er der, kom. Ah, okay, kom igen. Kom igen. Kom bare, Magnus, kom bare. Sådan, Andreas. Flot spillet. Kom nu, Alfa, kom nu. Godt, Magnus. Godt. Rolig. Godt, den er udmærket. Udmærket. Bare brug igen. Kom igen. Han dribler, kom. Ja, okay. Den går ud. Ja, okay. Kom. Ja, okay, kom. Ned på jorden, kom. Nå, vi skal lige have... Hvad skal vi have? Hvis han gør det, så kommer han. Ja, kom, presser kom, presser fremad, kom, fremad. Kom, forsvar, kom. Kom nu. Kom, Mads, kom. Hallo, ham der. Hallo, prøv at se. Jeg er ikke sikker på, Mads, kom. Giv det sidste. Du kommer ud om 2 minutter. Okay. 2 minutter. Så giv den lige gas. Kom. Giv den gas. Kom. Kom så, Mads. Giv den gas. Kom. Godt, August. Kom presset. Jeg synes, det her højt, det er den nye højt. Ja, okay. Godt, det der. Ja, så er det dig, Mads. Nej. Skal man lige have chippet den over ham eller lube? Næste dig. Hold på den, Magnus, hold på den. Spil bolden. Sådan der. Godt med, mand. Kom så, drenge. Kom, Mads, kom bare. Ja,
Ja, godt knald, mand. Godt knald. Jeg husker, at vi kan rive en gang, og så faldt han. Du mærker godt. Ja. Vi skal lige vise på, at vi ikke kommer i vejen. Hvor mange er det med på YouTube? Hej, mor. Helt alene, helt alene, helt alene, helt alene, helt alene. Tag på den, Mar. Ja, okay. Tag på den. Hvad så? Ja, der, kom op, kom op. Ja. Ja, flot. Nej. Og kom, kom igen. Åh, tyk. Godt, bror. Godt. Ja, mærker, kom. Vi dækker op, kom. Til det mand. Magnus, kom op på en. Kom op på en, så op på 20'eren eller 10'eren. Sådan der. Godt kommet, Mati. Ja, så du mærker. Du mærker. Har I trænet med at komme først på bånd? Ja. Det er godt forstået. Ja, vi har brug for en høj ind i forreste. Nej, jeg er høj. Mati, kom. Eller? Det er lige værd. Du kom bare, ja okay. Kom bare, August, kom. Nå, kald dig August, kom. Kom, tæk op, Alfred, kom, tæk op. Tæk op, tæk op. Og så lidt mere eller mindre, fordi at de, hvis det er euro, så... Ind i den, kom Mads, kom ind i, ind i, ind i. Svarer det til mindre og alt noget. Så det er lidt mere eller mindre, fordi det er... Målmanden, han skal solo op. Kom bare, hjælp, hjælp Magnus, kom, hjælp, hjælp Magnus, kom. Hvis vi lige skulle være rart, hvis vi skulle være rart, så tænker vi, at vi skulle op, men bare lige prøve at sætte tykker. Kom, Mati, kom. Godt. Godt, Freja. Godt, Magnus. Okay. Og så bare... Ja, men det, han er ved at være lidt træt. Han bliver der, ham, der kaster. Han bliver lyshåret, der kaster. Han bliver... Ja. Ham skal jeg passe på. Yes. Han vil godt have det inden. Han, okay, ind. Kom, ind, ind, ind. Jeg skal sgu passe på. Han kan. Yes. Og vi... Kom bare, dreng, kom bare. Kom bare, Emil, kom så. Kom. Vi rykker ind, og så skal du have til... Hvad er hånd på. Godt. Bro, kom. Ja, godt taget, godt taget. Rol nu, kom. Fem tag, kom nu. Spil bolden, kom, spil bolden an. Spil bolden, kom. Ja, okay. Ja, man, godt, Emil. Bare pas. Pas, pas, pas. Pas, pas, pas. Det er din bold. Godt, Emil. Din bold. Godt, Emil. Godt. Godt, lad, Emil. Godt, kom her. Magnus, der er 10. Der kom frisk energi på banen der. Med du ikke her. Ja, kom her. Gå væk, kom, Emil. Gå væk, så du kan bruge til noget. Jeg kører på sådan her. Nej! Kom igen, kom igen. Hjælp mig! Godt, Emil. Hold ham, Alfred. Kom, hold ham. Godt kommet. Sådan der. Spil bolden, kom. Spil bolden, spil bolden. Emil, op og hjælp og kald på den. Tid har kigget til Nordsjælland. Kom. Kom nu, de må ikke få spille den. Eller bare en lave kast. Kom igen, kom igen. Kom an. Ja, sådan. Godt, Andreas. Godt. Godt, kom. Op ad banen, Emil. Op ad banen. Ja, okay. Hey, dommer, du. Hey. Kom bare ind, Emil, ind, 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 ind,
igen. Kom her, Emil. Kom så, Emil. Sådan der. Ja, sådan. Godt, Emil. Stop. Det er vores. Hold på. Kom videre, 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 videre. Den der ender, Oscar. Rolig, rolig, rolig. Tag skud. Tag skud, kom. Tag skud. Philip, kom lige med. Philip igen, Philip. Godt spillet. I står stille inden for en mål. Arbejd! Kom igen, kom med ham, kom med ham. Der er brugt, kom. Han dribler. Andreas! Bane! Godt, Oscar.